Det er så sjovt, hvad man oplever, fordi man oplever det hele en gang til. Ja. Altså, og ser det jo pludselig tydeligere. Ja. Det sammenhængen er jo den samme. Det er nøjagtigt det, der skete jo. Men man ser det pludselig tydeligere, hvad det er, der sker. Ikke? Jo. Det er meget sjovt. Ja. Det er sådan dit arbejdspunkt. Også til næste gang. Det at øve sig på det. Altså at benævne. Ikke? Og benævne. Ja. Så det er det, vi skal prøve i næste filming. Ja. Og så, så kan vi begynde at måske bevæge os lidt ind på at bekræfte. Men jeg synes, nu har jeg vist de her, som er benævner, og jeg har faktisk også sådan haft ind over sådan noget med at vente og benævne. Men det hænger sådan lidt sammen, ikke? Ja. Den med, at du venter på, at det ikke sådan et eller andet, du afbryder. Nej. De får lov, og i stedet for, så gentager du det, de siger, ikke? Du gentager deres initiativ, ikke? Ved at benævne, nå, du satte dig simpelthen i sofaen, fordi ikke? Ja. Altså, frem for at sige, hvorfor gjorde du det? Ja. Så lader du dem fortælle historien og benævner dem med navn og siger du. Og kan du huske vores spørgsmål? Jeg læser lige op, ikke? Ja. Spørgsmålet lød jo, hvordan kan Liselotte styrke 5. klasses elevers motivation, det er svært at sige, for at deltage i undervisningen? Ja. Ikke? Jo. Sådan bredt. Ja. Arbejdspunktet, det var Benævne, ja. Vente. Ja. Ja. Benævne og vente. Vente og benævne. Jeg synes egentlig, det ligger mig på en måde naturligt. Ja. Det synes jeg egentlig. Ikke hver gang, men Nej. når jeg gør det, kan jeg godt mærke, ja. Ja. Og jeg kan også mærke effekten. Ja. Super. Ja. Ja. Jamen det er godt. Ja. Det er godt. Ja. Super. Ja. Det er en fantastisk pause, den her. Ikke? Altså, hvis jeg er du rigtig nu glad for, at jeg smiler der. Det er nemlig så godt. Jeg er rigtig glad for, at jeg ligefrem har rynker ved øjnene af at smile til hende. Ja. Fordi nu skal vi to arbejde. Det er lige præcis. Nu er vi venner, ikke også? Det er nemlig rigtigt. Det bliver vi nu. Det er rigtigt, Liselotte. Så er hun den, der faktisk fortæller noget om noget, hun ved nu, ikke? Jo. Og hun bliver så benævnt, og hun bliver også bekræftet, ikke? Ja. Ja, det er rigtigt. Det er meget rørende at se. Ja, det er faktisk ret rørende Ja, at se. det er meget rørende. Ja. Det er det nemlig. Det er faktisk rigtig rørende. Det synes jeg det nemlig kan også. gøre det, ikke? Jo. Ja. Det er det. Vi så her til sidst, at det sidste er vores sidste mulighedsklip her, ikke? Der, hvor vi har, hvor du rigtig fint både benævner og bekræfter. Ja. Det er sådan det, vi skal arbejde videre med i næste omgang. Jeg synes, at lægge hovedvægten på det der med benævnelse stadigvæk, ikke? Ja. Fordi du kan jo se, at det giver en rigtig god effekt. Ikke? Ja, det kan jeg se. Det kan jeg meget tydeligt se. Det giver en super god effekt. Ja. Så det er det. Det skal du bare gøre noget mere af, Liselotte. Jamen, det er jo ikke svært, når man kan se, at man kan. Ja, det er det. Det er jo lige det. Det er nemlig det. Det er lige det. Ja. Jeg har opdaget, hvor køn hun egentlig er. Hun er meget køn. Ja. Hun er meget, meget køn pige. Ja. I gamle dage ville hun have sagt. Altså, sidde sådan her med det, og jeg var blevet irriteret. Og tænkte, så svært er det heller ikke. Nej. Ja. Så det, hun har spurgt efter dengang, har ikke været alt det der logistik og alt det praktiske. Det har været at spørge efter, hvor er jeg henne i det her? Hvor er jeg? Hvor er du? Hvem er vi? Hvor er der en kontakt og en forbindelse? Ja. Det er rigtigt. Ja, og det har jo i den grad styrket hendes faglige kunde. Ikke? Ja. Så bekræfte prøver vi næste gang. Ja. Og fortsætte at benævne og bekræfte. Ja, altså fordi det er jo ligesom, det ligger jo næsten på ryggraden. Men du kan se, fordi at, kan du huske, du også sådan spurgte lidt efter, skal jeg ikke snart i gang med noget af det andet, fordi det er så meget, jeg gerne vil, ikke? Jo. Men du kan godt se, altså, og jeg kan også godt se, hvor meget man skal øve sig på, altså at gøre det, ikke? Altså, det er jo billederne, der gør det igen og igen, ikke? Ja. Og så, nu er det jo en selv, der står der, og mig selv, der står der. Så jeg kan jo tydeligt huske situationen, jeg kan tydeligt huske, hvad man tænkte. Ja. Hvis vi nu havde siddet og snakket sammen, og ikke havde set billeder, så ville jeg sige, det var dengang. Jeg tror ikke, jeg ville nok have husket, at jeg havde haft papiret i hånden. Jeg tror ikke, jeg havde husket, at jeg havde søgt hendes blik. Nej.
Og det er jo det, der bliver kigget på det her før, ja. ikke? Jo, det er altså, det, vi kigger på før. Ja. Fordi det er noget, der sker, skal man sige, intuitivt. Det sker af sig selv, men jeg gør noget, at holde det i papiret for ligesom at holde en lidt fast. Ikke? Ja. Ja, og hun har gået rundt i klassen og vist dem alle sammen det der glas. Og det var hendes initiativ. Det var ikke mig, der sagde, har du det med. Hun kom selv og sagde, må jeg gerne komme og vise dig den. Der er virkelig... Nej, det er godt. Ja. Ja. Der, ja. Lige der. Ja. Der indbyder jeg til. Ja, hold en fest om det her. Ja, det er helt fint. Ha' det hyggeligt. Ja, man kan også se på dit blik. Nå, hvad kommer vi nu? Hvad får vi nu ud af det her, ikke? Ja. Yes. Og det er fint, for det fik den ønskede effekt. Ja, at det gjorde du. De fik hygget sig om det, og de to kommer til at bekræfte hinanden. Ja. Super. Ja. Jeg har fået en tro på, at jeg kan nå dem alle sammen. Ja. Hvor man før har sådan tænkt lidt knude, og det er også så sidder og hvad, det er også svært, og hvad kan man lige gøre, og sådan. Og der er mange andre ting at gøre. Man skal jo for eksempel også undervisning. Jo. Der er mange andre ting at gøre. Indimellem. Men det giver mig en tro på, jamen jeg skal nok nå det. Ja. Hen ad vejen. Ja. Og det giver mig også en tro på, at jeg kan gøre det, så jeg tør godt at benævne det problem, der er. Ja. Hvor hun siger, er der et problem? Og så kan jeg skrive, ja, i en vis grad. Ja. Hvor jeg måske før havde tenderet til, lad os se, hvordan det går. Eller for at give mig selv lidt respit, for ligesom at finde ud af, hvad kan jeg gøre. Ja, men fordi jeg nu kender en løsning på problemet, så tør jeg godt at sige, ja, og jeg vil gøre sådan. Ja. Og så står jeg jo pludselig stærkt. Ja. Over for baglandet også, ikke? Og det bliver nemmere at skrive den her mail. Jeg skal ikke tænke så længe over det, fordi jamen, det ved jeg kan løse. Ja. Det gør jeg sådan. Det er super godt. Ja, det er godt. Ja, det er super godt. Det er godt. Ja, jamen det er det. Ja, det sætter af på så mange forhold. Ja, det gør nemlig. Det gør nemlig. Det sætter andre ting i gang. Ja. Det har været en øjenåbner. Ja. Det er helt, vi fik ret meget sug i maven over hendes første, da hun vågnede op, ikke? Jo. I sløjtimen der, ikke? Ja, hvor venter og hun sagde, vente, om hun ville have din hjælp eller ej, ikke? Jo, jeg sagde, ja. Man tænkte bare, hvis hun nu siger nej, ikke? Jo. Hun rykkede sig på stolen, og hun arbejdede virkelig. Det kogte i hende, og hun rykkede sig rundt, og hun kiggede, og til sidst så blikket det kom nærmere og nærmere, og så kom så... Ja. Og det var virkelig sådan lidt derfra. Ja. Der var der hul, ikke? Ja, det var det virkelig. Ja. Så fra at når hun får min opmærksomhed nu, så åbner hun rigtig meget op, til at hun også kan, hvis jeg begynder at give nogle andre opmærksomhed, det kan hun godt have med at gøre. Ja, men det skulle hun jo også gerne. Hun sidder ikke og suger og vil have den. Det kan hun godt have med at gøre. Ja. Jeg ser den en gang imellem. Ja. Det er fint. Ja, for du har fået øje på hende. Ja. Og det kan hun ligesom mærke, at det er... Ja. Så bunden er ligesom nok, kan man sige. Jeg behøver ikke at blive ved med at... Selvfølgelig skal man altid blive ved med at bekræfte og benævne hele det der, men jeg behøver ikke at have så meget fokus på det. Nej. Hvor jeg før stod over for en flok børn, som var sjove på hver deres måde, som jo har den personlighed, de så har, og så kunne man jo så synes, at at de var rare at være sammen med, eller lidt mere besværlige, eller noget andet. Nu har jeg jo pludselig en indgang til at forstå dem. Ja. Det er jo alfa og omega, det er jo en helt ny verden. Ja. Fuldstændig. Ja, men det er super. Ja, fuldstændig. Ligesom og de kan jo mærke, at jeg følger dem. Ja. Også selvom jeg jo ikke siger noget til dem. Det er et fantastisk middel, og så giver det jo også, det har jo været dejligt, når du har været der og filmet. Børnene har jo været glade for det, jeg har været glad for det. Ja. Og det er jo skønt at få al den opmærksomhed omkring det, man gør. Og så al den positive opmærksomhed, man gør. Og som du bruger jo også benævnelse og bekræftelse og positiv ledelse. Ja, det skal jeg jo. Man kan jo selv, jeg kan jo selv mærke, hvordan det virker. Ja. Og hvor godt det styrker. Og det er jo det samme, børnene kan mærke, når jeg bruger det over for dem. Ikke? Jamen det er godt. Så det giver jo en god. Det er super. Ja. Men det gør det jo. Altså det er jo netop, hvor man tænker, det er jo ikke hokus pokus, vel? Det er jo i virkeligheden meget simpelt, ikke? Ja. Man skal bare få øje på det. Ja. Det er jo det. Ja, man skal få øje på det. Man skal få øje på det. Ja. Og så skal man skal huske at blive ved med at gøre det. Ja. Og det var der, hvor... Og man kan også se fra første klip, du kan jo nærmest det hele, ikke? Men når man så går ind og nærkigger, så er det, man får øje på de der ting, ikke? Hvor man siger. Og det er i detaljen, man opdager. Ja. Og det er fordi, når man har så mange elever, så kan man ikke have det samme nære positive forhold til alle 20. Og så er det der, hvor man tænker, hvorfor er det, at jeg har det ikke lige helt på fod med den der, ikke? Ja. Og så finder man frem til sådan den her vej, ikke? Og så det her med at holde den ved lige. At der kommer et tidspunkt, hvor man egentlig bare, eller det gjorde jeg, egentlig bare følte mig så dygtig, at nu kørte det jo. Ja. Og så kørte det slet ikke.
Nej, fordi... Sådan lidt midtvejskrisen, ikke? Ja, og så skulle man lige tænker op man på det lidt, og har ikke respekten og ydmygheden omkring det, og så opdager man faktisk, Ja. Så man kan faktisk kun gøre en ting, og det er at holde fast i det. Og blive ved. Men ja, det kommer jo mere og mere naturligt, fordi det er jo en facon at være på også, ikke? Det er, når man får vendt rundt. Ja, det bliver en måde at være på, ikke? For man er jo på i undervisning. Ja, man er. Sådan er det jo bare. Sådan er det. Ja. Så super godt. Det er godt. Rigtig, rigtig godt. Det er godt. Vi slutter.